det op for Norge på stor. Vi vinder hver gang man hat off med heller. Når sæsonen den er rum, så kig i efter tabel. Kreis i stræk, gå lige kymmer an. Ahoy, møj, boy, i det Sønderjyske sand. Det store E, vi har i Bach. Det viser, at Sønderjyske, det er sandt. Og vi er alle Sønderjyske. Sønderjyske er på vej.